Ja. Altså han er, hvad kalder man det, en carbon copy. Ligesom næsten, hvis man havde klonet hans far. Han er bare lige lidt yngre, ikke? Så hur det går. Ja. Att han var exakt. Ja. Fin. Jamen, han er noget slank nu her. Han render simpelthen frem og tilbage. Så når vi kommer ridende med hopperne derop, så viser han sig frem. Ikke også? Altså. Men han har ikke lov til at bedække endnu. Han skal jo alle mulige ting igennem, det her ikke forstand. Jeg synes, det er synd, hængstene, de ikke sådan, altså får lov til at gå sammen med nogen på den måde. Altid. Der er mange i Danmark, der har hængst sammenlignet med i USA. Som går sammen. Jamen altså i USA, der skal der meget til for, at du får lov til at have en hængst. Jeg ved, det er et 6 fod højt hegn, det er helt herop til, hvis du skal have den opstillet nogle steder. Og de altså holder kastrerings... hvor dyrlægerne har det billigt, så kunne du komme med din hængst og få den kastreret for $100. Fordi der er så mange, der laver heste. Så har de altså 100 acres, og så har de bare en flok til at gå.